Nej, det er ikke der. Det er der. Hvad laver jeg? Ja, men den er begyndt. Eller jeg skal. Okay, hvad så alle sammen og velkommen til den her video. Woo! I dag så skal vi lave en crossbar challenge. Og i dag, der har vi mig med. Og vi har Markus og Oscar. Og Markus, jeg skal flytte mig. Og det er Oscar. Det er mig. Ej, de følger mig. Vi skal lave crossbar challenge i dag. Fordi at det har vi lyst til. Så ja, nu går vi i gang. Jeg starter med at skyde. Vi kan lave push-ups. Pull-ups. Du behøver ikke filme. Han ramte ikke. Nu er det min tur. Pis. Min tur. Hvad har jeg sige? Jeg er bare god. Her er vi. Hej vlog. Jeg filmer den. Nu er det også Men det. Nej, du skal filme ham og... Ja! Filme ham og... Ja. Må se ham? Nej, nu er det mig igen. Oscar, så filmer du. Oscar, film nu. Du er bedst. Hallo, nej, hallo. Hallo, kom nu. Nej, vi skal lige... Kig her! Det var godt. Hallo, kom nu. Hallo, jeg skal skyde næste gang. Film mig. Ja. Prøv at... Hvorfor zoomer du egentlig ind på målet? Gør han det? Det gjorde du da lige før. Ej, det. Haha. Jeg er glad, skal lige ramme 2 og 2. Der er så lejligt. Det var egentlig i vores klasse. Det var vores klasse. Det er rigtig meget. Kom nu, Willy, skyd. Ja, hold det. Jeg siger hold det. Det gjorde jeg sgu da også. Jeg skal lige... Nej, det skal jeg. Den var rigtig god. Jeg er bare god, Olle. Jeg kalder den Roland. Han fucking brændt. Ja, nu er det mig. Du behøver sikkert skyde panser. Her, tag den. Vil du tager den? Her. Tager den. Oscar, her, det er min. Hallo, kan du så ikke filme, fordi jeg skal skyde næste gang? Nej, Willy skal holde den nu. Nej, fordi det er min tur næste gang. Vi holder den lige nu. Nej, Markus. Jamen, det gælder ikke. Er det ligesom det der Road to Shore piss? Eller hvad? Hvem har ringet til mig? Fuck, nej, du skal filme Markus. Gør jeg også. Du filmede mig lige før. Hold op, Willy. Du har kun 10%. Så er det dig, der skal filme. Hallo, en eller anden film mig. Og du har kun 10% tilbage. Hey, det er mig. Men skal vi så ikke lige... Og målet. Just det. Hvad laver han? Film fucking målet. Fuck, det var ikke tæt på. Hvad har du at sige til det? Danke, Mann.
Oscar, nu holder du den bagefter. Du holder den bagefter nu. Lav lige en dans. Skyt, skyt. Wow, wow. Her, kom. Ikke derhen. Kom nu. Kom nu, Oscar. Undskyld dem, der bruger høretelefoner. Til dem, der bruger høretelefoner, jeg skal lige sige en meddelelse her. Hvad fuck var det nu, jeg sagde? Prøv at overveje Willis stemme. Ja, er den ikke dyb? Jo. Fuck, den er lys, mand. Skills. Skyd! Jo, det gjorde nu. Det er Willis tur. Du sagde også bøn til mig. Nu er det Willis tur, ikke også, Willy? Nej, ikke mig. Hvad har du at sige til, at du brændte? At jeg er så god alligevel, jeg ikke har Du ligner en baby her. brug for at bevise det. Så gå væk med dig. Gå hen og film. Hvad laver du på den der Gå overlægger? hen og film der, hvor du gjorde før. Nu skal du holde den, Willy. Skal du holde den? Nej, det var ikke. Jamen, altså. Jeg ved godt, at det er irriterende at kigge på, at de er så dårlige. Men så må I bare have det. Jeg kan godt, det er sådan, for jeg skal kigge på det der lille mifoster der, men altså. Prøv at se ham. Kig på ham. Jeg tror, at der er noget galt med ham. Kig. Hvordan han løber. Se på, hvordan han løber. Han løber som en lille. Nu er jeg ikke ved, hvad jeg er. Prøv at se, hvordan han ser ud. Altså. Hvad er det? Hvad laver han? Hvad er det? Hvad fanden er det der? Nu kommer Bestrid imod mig. Nu kommer det i. Hvad fanden siger du? Tilbage. Kom så. Kom så, Willy. Nej! Hvad er det der egentlig? Hvad laver han? Her ser vi den sygeste dyr i sit normale habitat. Jeg ved ikke helt. Se, han tror, han snakker til os, men han prøv at se, hvordan han går, altså. En lille misforstår. Prøv at se ham. Se ham. Det tæller ikke, Willy. Du bruger 2 forsøg. Se ham, hvordan han skriger. Se dem begge to. De er nogle lille store. Hvor ser de dumme ud? Hvor ser de dumme ud? Jeg har ret 2 gange. Jeg ser ham der. Han kommer mod mig. Det er meget farligt der. Det her, det kommer jeg til at se på YouTube. Det skal vi have på YouTube. Nu rammer jeg den. Ikke mere af det der. Fucking, jeg ved ikke, hvad det hedder. Så gør det. Crossbar. Jeg ved det ikke helt. Nu er det dig. Her. Hvad er det der? Hvad er det der i den sorte trøje? Altså, jeg kan ikke helt forstå det. Og hvorfor, altså, han er også bare, hvad er det, han laver med sin sorte trøje? Altså, han står og prøver at jonglere, men han kan ikke ramme. Altså, og jeg ved ikke, hvad han laver. Prøv at se den måde, han går på, altså. Prøv at se, han ligner en fugl, han ligner en trane. Hej, jeg er Trane. Jeg hedder Markus. Og se, nu står han der. Han skal holde din kæft, mand. Han skal, se, nu løber han. Hvad er det for en måde, han løber på? Og nu står han og laver en julescene, og nu kommer han. Du har en finger inden for en kamera. Nej, jeg har ikke. Han fik mig en bold. Og nu kommer det her.
hvad de laver. Prøv at se den måde, de slås på. Jeg spørger, de slår. Og de laver... Vi ser, hvor De laver et break. mange jonglering jeg kan tage. Ja, se. Jeg tror, man kan tage 1 eller sådan noget. Ja, 1, 2, 3. Ja, fuck, han er dårlig. Prøv at sige. Ej, det er dårligere på mælken. 10, 11. Jeg var fucking kun 10. Se, hvor dårlig han er. Altså, prøv lige at se, hvor dårlig han er. Jeg ved godt, I ikke kan se noget. Men det er fordi, de laver sådan noget censureret noget. YT, han siger, YT skal se mig. Lad nu være, Willy. Hvad mener du? Så er det ikke noget af det. Fuck, der er en kæmpe spejder der. Spejder? Prøv at kigge. Nej, Willy, seriøst, kom lige. Den sad lige ved mit hår. Er du klar? Kig der. Kom nu. Willy, du er så dårlig til at filme. Altså, du er verdens dårligste kameraman. Hvad mener du? Nej, lad Oscar gøre det. Ja, det var det, jeg sagde. Starter, når vi ikke skal. Du tager fingeren ind foran kameraet. Er vi begyndt? Lad Oscar filme. 3. Han er allerede begyndt. Han er allerede filmet 20 sekunder fucking video. Altså. Kom nu. Er du i gang? Lad nu være. Det er bedre end mig, eller hvad? Til at filme. Ja. Sukker. Kom nu. Oh my god! Det er Markus! Oh my god, Jakob er lige kommet. Han er en fra vores klasse. Oh my god! Oh my god! Markus han står bare og føler sig totalt famous. Det er ligesom... Look at his face. Nu kommer André. Jeg har sgu da filmet det. Du er med på YouTube, Jakob. Ja, fan! Du er med på YouTube, siger jeg. Hvad så ser jeg på YouTube? Du er med på YouTube. Hør, Markus! Fucking og burde bare være nomineret til fucking YouTube-tuben. Ikke nu. Hvad er det, der er bag dig? En multihal. Det Det er stolpe. Nej, hold nu kæft. Hold jeres... Så vil lige prøve at vise dig. Prøv at se. Den ramte lige fucking der. Skal vi have replay? Lad os få et replay på det. Det er stolpe! Den ramte lige her. Prøv at se, I kan også se det. Jamen det var der sgu da før. Hallo, Markus. Den var lige her. Hvis det der tæller, ikke? Så tæller jeg, så har jeg også ramt 2 gange, okay? Nej, det går vi. Okay. Nej, du har Markus har ramt 0 gange, og Willy har ramt 1 gang. Okay. Er det en aftale? At hvad? Har vi en aftale? Men hvad? Jeg ved ikke, hvad Har vi en aftale? Med hvad? Har vi? Ja. Okay, så lav lige vores samtale. Er du klar? Med hvad? Hvad har I aftalt med? Ikke noget. Oh my god. Kom nu, jeg stopper så snart den her video. I gider jo ikke at spille. Og så skyd. Er YouTube er klar? Er klar, Markus fans? Især dronningens budbringer. Hvorfor går du på tær? Ja, den ramte! Den ramte! Ja, den ramte! Den ramte! Hvad så? Jeg er bare god. Det er så svært at være så dårlig som jeg er. Okay, det var bare en joke. Og husk vores aftale. Jeg ramte off-cam lige før. Ja, men det tæller ikke, fordi vi ikke filmer. Er du glad, Oscar? Jamen ja. Jamen jeg gør bare sådan her, så følger jeg bolden. Nå. Jeg kunne også bare gøre... Nå ja, hvad med sådan sådan der. Jo, du gjorde. Vi får lige en replay.
Instant replay! Det er rigtigt. Den snittede, Oscar. Jo. Nu filmer jeg. Tak for det normale fan, jeg aldrig har mødt før. Så jeg tror bare, jeg slutter den her. Vilas han vandt, og sådan er det. Og Oscar, han tabte. Jeg har 1, Nej, og du nej. har 1, og Vilas har 2. Nej, Vilas har 2. Jeg har 3, er det rigtig meget? Jo. Nej, fucking... Jeg ved, at lave mindblowing. Nej, mig og Oscar laver lige en jongleringsbattle. Okay, skal jeg filme? Jeg skal lige skyde først. Jeg skal lige først skyde først. Nej, Jo. nej. Jo, det er min tur. Jeg skal lige skyde. Videoen, den bliver sådan helt Jeg skal lige skyde en gang. Nej. Filmer du? Ja. Filmer han? Ja. Er du sikker? Ja. Ja, den ramte. Det kunne man høre. Ja, jo. Instant. Nej. Men er det ikke rigtigt, jeg har 4, Markus? Nej, nu har du 3. Nu har du 3. Jeg har Du 4. har alligevel vundet. Spiller vi så 3? Nej, Ja, okay, jo. mig og Oscar, vi laver en battle. Om andenpladsen. Der kan lave flest. Ja, og andenpladsen, og det Og vi får 3 forsøg til at lave en høj score. Er du klar? nej, jeg Det skal højeste for, at man får gælder. Er I klar? 3. Nej, jeg er ikke klar. 3. 1. Nu. Fuck, men jeg får også til, jeg får lov til at gøre det 3 gange. Og så må du vælge den højeste. Ja, Så må du vælge en af de 3 gange. Han fik 19. vi gør det lige på en sindssyg. Okay, 3. Nej, Det gør det ikke. nej, jeg var heller ikke klar med nødtælling. Nej, jeg sagde bare, at jeg ikke var klar ved nødtælling. 3, 2, 1, nu. Og så den aller sidste. 3. Tak fordi I så med i den her video. Husk at smide en like, og så ses vi næste gang. Og subscribe. Følg min Insta. Vilas.j Og shout out til Signe KM, som der har lavet lakridstælling. A-S-I-N-G-I.eskestad.12. Vi ses.